Velkommen til en kritisk gennemgang af den første Olsen-bandefilm. Der er en del at sige om lige præcis denne her Olsen-bandefilm, så vi tager det fra en ende af. Hvis vi starter med at kigge på de ting, som der er i denne Olsen-bandefilm, som ikke er i de andre. Det kan være interessant at se på den første Olsen-bandefilm her, som en form for pilotafsnit. Pilotafsnit er det første afsnit af tv-serier, ofte amerikanske tv-serier, hvor de afprøver den form, ja, den opskrift, de har til serien. Det er der, hvor de ser, hvad fungerer for folk, og hvad fungerer for studiet, ikke mindst. Og hvad gør ikke, hvad skal ændres. Ofte vil der ske store ændringer mellem pilotafsnittet og første egentlige afsnit. Og det er også tilfældet her. Noget vi for eksempel aldrig ser igen, er Børges bror og søster. Broren hedder enten Geo eller Bior. Det er lidt svært at høre på grund af dialekt. Det er svært at sige, om det er fordi, man synes, han var for irriterende. Måske mente man bare ikke rigtigt, han tilføjede noget. Han er ikke med på kuppet. Han er dybest set bare en hindring for banden, de tre, som vi selvfølgelig holder med. Hans sidste handling, at aflevere selve byttet, det som de har brugt hele filmen på at prøve først at få fat på, og så få fingrene i igen, virker mildest talt mærkeligt, fordi nu har de jo lige pludselig byttet igen, og ja, man kan sige, det ville i hvert fald ikke have sket i nogle af de senere film, at de pludselig bare afleverede det. Det skal vel tolkes som en form for angreb af dårlig samvittighed. Men ham ser vi aldrig mere. Vi ser heller ikke søsteren, som er nyfødt i starten af filmen. Vi ser heller aldrig mere til hverken Bennys forlovede eller deres datter. Selve bordellet over Hansens bar ser vi i virkeligheden kun ganske kort i næste film, i toeren Olsenbanden på spanden. Og Hansens bar forsvinder nærmest også efter den anden film, inklusive Paul Hagen som Hansen, men Hagen dukker selvfølgelig op i senere film i andre roller. Selve Bennys forlovede og bordellet var en form for reaktion på, at det kunne man nu. Pornoen var blevet fri i Danmark, og det var tilladt at vise de her ellers ret vågede billeder og komme meget direkte antydninger om seksualitet. Og det var spændende, så det gjorde man. Og bevares. Damerne er da ganske dejlige. Derudover så har disse første par film Peter Sten som, ja, han gør jo hvad han gør i andre film og hvad man gjorde dengang. Han, for at bruge et godt amerikansk udtryk, he makes a fool of himself. Og det er en anden ting ved denne her. På det her tidspunkt i dansk film, der lavede man farser. Når man lavede komedier, så var det farser. De skulle ikke tages for alvorligt. De var meget, meget lette. Og det er denne her også. Den er kun 80 minutter lang.
den efterlader meget lidt af et varigt indtryk på publikum i virkeligheden. Især sammenlignet med de senere. Der er meget lidt satire. Det vi ser er i virkeligheden stort set kun falde på halen humor. I meget bogstavelig tilstand. Forstand. Med allersidste gag. Med at stenen bogstaveligt talt snubler og en banan. Som hvis det ikke engang i virkeligheden er en skrald. Det kan være interessant at se på, at denne første Olsenmanden-film nok i virkeligheden var tænkt som den eneste. Det var tilfældet med flere danske film dengang, og så hvis den klarede så godt nok, hvis publikum ville have mere, så lavede man mere. Og så var det ofte meget samme opskrift. Og på nogle måder var det også tilfældet her. Der er stadig noget falde på halen tilbage til de næste tre film. Derfra begynder det at være mere satireorienteret. Vi har flere interessante cameos. Einar Federspiel som togkonduktør. Vi har Ole Monty som en sheriff, der vist har set en spaghetti-western. En spaghetti-western for mange. Der er vittigheder omkring politiet, ligesom i de fremtidige, men de er en helt anden natur. I denne film, der går det på i Ole Montys tilfælde og hans udsendte betjente, at de er nærmest amerikaniserede betjente. De tænker ikke så meget på lov og orden. De vil bare gerne skyde på tingene. Det dukker også noget op i den næste film. Og så er der vittigheden, at politiet ganske enkelt er inkompetente, og det er i høj grad Peter Sten. Og til en vis grad Poul Reichhardt, der står for denne. Et eksempel er den yderst fjollede sekvens, hvor Peter Sten forsvarer, at han lod genstanden til flere millioner være uden opsigt. Fordi der var en bil udenfor, der var ulovligt parkeret. Og at Richard reagerer med positiv. Han hæder ham. Hæder ham for denne beslutning. Der var mange ting, som ikke var på plads. Men det er også værd at kigge på de ting, der var på plads i forhold til resten af serien. På trods af, at filmen indledes med en fjollet og i virkeligheden meningsløs visuel gag, som egentlig kun har halv effekt, fordi publikum på dette tidspunkt ikke har set Olsenmanden, uden at de er forklædt, så har den visuelle stil, filmsproget af Balling i høj grad. De små, fine detaljer. Det første kup får en igen fjollet slutning. Men måden det vises på, den enkelte lille cirkel af glas, der bliver hængende og svinger, og klip til bygningen på den anden side af gaden, med lyset, der tændes, i en tilsyneladende tilfældig rækkefølge. Der er mange eksempler på Ballings veludviklede sans for det visuelle indtryk. Kontrasten mellem Peter Sten, der forsvinder ind
mellem dørene til museet og Børge, som kommer løbende ud, er ganske effektiv. Børge er med i stort set alle filmene. Udover de tre medlemmer og Yvonne, er han en af de eneste, der er. Der er ganske enkelt noget ved den knægt. Og det var der allerede her i den allerførste. Det er svært at sætte fingeren på. Men man kan godt forstå, at han blev i alle de film, over et dusin. Olsenbandens udseende er det samme. Det er en af de få eksempler på Egon uden konstant at have en cigar efterhånden, en cigarstump i langt de fleste af filmene i munden. Og vi ser alle tre uden hat på, og det forekommer næsten aldrig i resten af filmen. Musikken med det velkendte tema er nogenlunde den samme. Ben Fabricius Bjerre gav os nogle fantastiske stykker musik allerede her fra starten. Manuskriptet forsvinder desværre ind i en bunke forviklinger. Det bliver næsten utåligt fjollet hen mod slutningen. Med toget, bilerne, der konstant udskiftes, og klavererne. På dette tidspunkt er enhver antydning af virkelighed og realisme forsvundet. Og det kan være svært at finde jordforbindelsen, der er nødvendig for at noget skal være sjovt. Normaliteten. Realismen var allerede godt på vej væk, da Egon sprænger et stort rør, og han og Benny bliver lige foran, og det eneste, der sker dem, er nærmest en tegnefilmsagtig effekt af, at de får noget støv på sig. Bevares, den er sjov på nogle tidspunkter. Det kan være svært at undgå at smile med busstoppet stedet, der løftes og sænkes. Hvor overdreven reaktionen fra statisten, der skal læse bustiderne, end er. I det hele taget er mange af skuespilpræstationerne overdrevne i denne overspillede. Selv nogle af hovedpersonerne. Man lavede farser dengang. Selve kernepersonlighederne er på plads. Vi ser Benny være bestemt, selvom han i virkeligheden har et hjerte af guld og ikke helt kan modstå livets små fristelser. Vi får en lille forsmag på turen til Paris, i det hans forlovede klæder sig af for at få hans tilgivelse for at have brugt pengene for kontrakten. Yvonne er ret langt hen ad vejen mindre
arig og mindre opfarende, end hun senere bliver. Man kan næsten ikke forestille sig, at Yvonne fra de senere film overhovedet ville have fundet sig i, at Kjeld skulle være taget på en bar med et bordel over sig. Egon skælder ud, mister tålmodigheden og får pludselig planer på meget kort tid. Selvom han også lader sig slå ud, lader detaljer, som man ville forestille sig, en senere Egon ville have tænkt på længe før. Pengene til billetterne er et særligt godt eksempel. Det virker jo sandsynligt, at den senere Egon, som vi kender og elsker, ville have begået den fejl. Den er igen nærmest tegnefilmsagtig. Og Kjeld er under tøflen lige fra starten. Vi får meget tidligt en telefonsamtale mellem Yvonne og ham, hvor i det i høj grad bliver fremhævet. Slutningen på filmen får en til at tænke, at får en til at tro, at det sandsynligvis ikke var meningen, der skulle komme flere. Egon fortsætter med kriminalitet om en meget lille af skala til sidst. Og både Kjeld og Benny har nu en decideret familie at tage sig af hver. Egon kommer ud i slutningen, men ikke med en plan som sådan. I hvert fald ikke hvad vi ser eller hører til. Den har det indledende kup, ligesom de senere Mallorca bliver nævnt for første gang. Udtalt Mallorca. Yvonne lader sig overvælde af, hvad Egon betragter som ganske små og ubetydelige bekymringer. Men hun er endnu ikke den ledende. Da Balling og Bas skrev de senere film, i de fleste tilfælde, der startede de med at finde ud af, hvad Yvonne nu ville. Det gjorde de naturligvis i på Mallorca. Eller var det Paris? Og det kan man mærke på de senere film. Der er den undertone, at det er kvinden, der styrer det. Hun styrer forholdet, og deraf, hvad Kjeld kan og ikke kan, hvad han skal, og hvad han ikke må. Denne mangler flere ting, og blandt andet dette omdrejningspunkt. Og det fjerner noget af den mulige effekt, filmen kunne have. Det er interessant, at noget af det første, man ser i denne film, er faktisk den aldrig navngivende midaldrende kvinde, som dukker op mange gange i disse. En gang er hun lige ved at blive kørt over af Benny, som så lader hende passere
før han kører videre. Hun får øje på Olsenbanden i starten og løber skrigende bort. Ja, det var min gennemgang af den første Olsenbande-film.